Hej skyllinger. Det her det er min lidt forsinkede nytårstale, hvor jeg vil komme med et tilbageblik på året, der er gået. Eller var gået, nu hvor vi jo er inde i det nye år. Og hvor jeg vil kigge lidt ud i fremtiden og muligvis spå, hvad der kommer til at ske. Ja. Som det første, jeg ved ikke om I kan se, at jeg har fået lidt skæg. Og det, mine kære seere, vil jeg tage som et tegn. Et tegn på, at det bliver et skægt år. Spøj til side. I det år, der gik, der har jeg mødt rigtig mange interessante YouTubere og nye YouTubere. Nogle, de har været der rimelig lang tid, og andre, de er sådan nogle, der bare lige pludselig er dukket op. Der har været drama, både på godt og ondt, kan man sige. Der har været nogle interessante samtaler, også med folk, for eksempel nede i kommentarsektionen og lignende. Og folk, de har givet mig idéer til videoer. Det har været meget dejligt. Og der har generelt bare været support på kanalen. Det synes jeg virkelig var fantastisk ved det år. Nogle folk, jeg gerne vil give et skud ud til, det er Lennart Tegner. Du er en nice person. Du er virkelig nice. Og jeg tror virkelig også, du kommer langt med det, du laver. Det kan være, at du eksperimenterer lidt her i det nye år. Det vil man ikke, men jeg vil i hvert fald give dig fuld support med alt, hvad du laver. Crazy Dane. Du laver fandme også noget rigtig godt materiale. Du gør det virkelig godt. Du har virkelig den der inspiration fra sådan de større YouTubere. Du finpudser det rigtig meget, og man kan se, at du lægger rigtig meget arbejde i dine videoer. Så bare bliv ved med det, du. Du kommer satme langt. Gaming med Kasper. Jeg vil også give et skud til dig. For din serie anmeldelser af danske YouTubere, den har virkelig været et netværk i sig selv, hvis jeg selv skal sige det. På grund af lige præcis den serie, så har du formået at samle en hel masse YouTubere og vise folk, hvad for nogle YouTubere der faktisk er i det danske YouTube-community. Det synes jeg virkelig er nice. Og på grund af dig, der har jeg faktisk set andre YouTubere, som jeg slet ikke kendte til førhen. Og også nu, hvor jeg også begynder at lave anmeldelser af danske YouTubere, så er der også folk, der spørger mig sådan, hey, kunne du ikke lige lave en anmeldelse af mig? Og det gør bare, at jeg møder nye YouTubere, som jeg slet ikke kendte til førhen. Og det synes jeg fandme er nice. Det er virkelig cool. Jeg vil også gerne benytte lejligheden til at sende et skud ud til Kommentatorboy. Prøv at gå ind og tjekke ham ud, fordi han laver de her gaming podcasts, hvor han tager YouTubere ind, og så snakker han bare med dem om et eller andet specielt emne. Det er en rigtig fed serie, efter min mening. Og Kommentatorboy, hvis du ser den her video, jeg tror, du kan komme rigtig langt med den. Så bliv endelig ved med den. Fordi der er så mange ting, man kan snakke om i den serie. Man kan tage hul på alle mulige emner, der sådan lige kommer op i tiden. Og så kan man ligesom høre det fra andre YouTubers synspunkt. Jeg synes, det er et rigtig fedt koncept, og du skal bare fortsætte med det, fordi det tror jeg altså, du kan komme rigtig langt på. Så bare bliv ved med det, Kommentatorboy. Men hvad kommer der til at ske her i det nye år? Se her vil jeg både komme med noget håndgribeligt, noget som jeg faktisk ved kommer til at ske, og så vil jeg også prøve at gætte på, hvad der muligvis også kommer til at ske. For det første så vil jeg sige, at jeg har et projekt i støbeskeen med 3x Rød og nogle andre YouTubere. Vi skal til at lave D&D, eller Dungeons & Dragons, som det også hedder. Hvis I ikke kender til det, så prøv eventuelt også at kigge ind forbi MrElite.dk, fordi han har også startet noget lignende. Han har også en lille vlogserie, hvor han fortæller om, når han har været ude at spille det. Men vi gør det måske lidt mere sådan med fingrene i farsen. Altså man kan virkelig se, hvordan det kommer til at foregå og sådan nogle ting der. Så hvis I vil se det, så bliv hængende i det nye år. Eller i det her år er det jo så. Fordi det er, hvad vi har tænkt os at lave. Derudover så har jeg også set nogle YouTubere, der sådan prøver at kopiere noget af det, der sker på det engelske YouTube-community. Vi kender alle sammen Dice og Evoduden.
de er begyndt at starte dramakanaler, eller kritikkanaler, eller nogen vil nok også sige, det er satirekanaler. Kært barn har mange navne. Det er noget, der er på det engelske YouTube-community, og nu har vi også fået det her på den danske YouTube-community. Og det, jeg ser i fremtiden, det er, at vi får flere typer kanaler ind på det danske YouTube-community. Jeg så for eksempel en YouTuber her for lidt siden, der kopierede en engelsk YouTuber, der hed The Odd One Out, mener jeg det var. Og det viser jo nærmest bare, at danske YouTuber, vi er begyndt at hente mere og mere inspiration fra det engelsktalende YouTube-community. Vi kender jo også prank-kanaler, det har vi også fået på det danske YouTube-community. Lennart tegner-kanaler, det har vi også fået på det danske YouTube-community. Gaming-kanaler, dem har vi haft altid. Nu prøver jeg måske også at lave sådan lidt noget tankeskudsvideoer. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om der er noget af det på det engelsktalende YouTube-community. Visors, det er måske det tætteste, man sådan kan komme på noget af det, jeg laver. Eller, kind of. Men ja, jeg prøver også at vende ind med det her nye materiale. Og jeg tror virkelig, at vi vil få en langt bredere vifte af YouTube-kanaler her i det nye år. Så det skal nok blive interessant. Jeg tror virkelig, at der kommer til at ske meget i det nye år, sådan på YouTube. Og jeg tror, at vores netværk også bliver større. Vi kommer til at kende hinanden lidt mere, og sådan ligesom sige, hey, har du set ham her? Har du set ham her? Hey, prøv at kigge på hende her, eller... Og jeg tror også, at vi vil begynde at komme ind på langt bredere emner. Vi vil ikke længere kun lave videoer for sjov. Vi vil også komme til at lave nogle virkelig alvorlige videoer. Jeg tror, vi vil komme til at snakke om alvorlige emner. Om det så er politik, om det er død, om det er selvmord. Alle mulige ting kan komme ind. Det tror jeg virkelig. Det er det, der kommer til at ske i det nye år. Eller i det her år. Fordi at allerede i 2016, der kan jeg huske, at Robin Kaja, han lavede nogle debatvideoer, hvor han for eksempel snakkede om terrorisme, at nyhederne, de måske reklamerede lidt for terrorisme. Simpelthen fik det mere frem, gjorde folk mere bange, altså ved konstant at snakke om terrorisme. Altså det skræmmer de jo folk ved. Og det synes jeg lidt viser, at vi begynder lige så stille at tage de her lidt mere alvorlige emner til os. Man kan også se på DR Ultra. Brian from Danmark, han er begyndt at komme derind. Så dansk YouTube er ved at få mere momentum. Vi er begyndt at kunne få mere indflydelse, både i tv og generelt bare i samfundet. Så jeg tror, at 2017 det bliver et meget interessant år for YouTubere. Så lad os se, hvad fanden der kommer til at ske. Men i hvert fald, det var bare et tankeskud herfra. Rigtig godt nytår. Jeg skal også lige give lidt ekstra information. Jeg har tænkt mig at fortsætte med min kanal, lave nogle tankeskudsvideoer, og jeg skal nok også lave nogle anmeldelser af danske YouTubere. Jeg har bare været lidt doven på det seneste, så jeg skal lige tage mig lidt sammen her. Men så sker der også det her i det nye år, at jeg begynder på pædagogseminaret her om ikke så lang tid. Så det kan godt ske, at jeg dør lidt hen. Jeg kommer måske til at sætte min YouTube-kanal lidt på pause, men jeg vil alligevel prøve at få gang i det. Prøve at lave nogle videoer. Måske kan det være, at jeg blander mit studie ind i det. Jeg ved det ikke. Vi må se, hvad der sker. Men jeg vil prøve at lægge nogle videoer op. Og hvis det endelig er, så skal jeg nok sørge for at komme tilbage efter uddannelsen. Så skal jeg nok gå så meget amok på YouTube. Men jeg regner med, at når jeg er færdig på pædagoguddannelsen, så kommer jeg tilbage og laver YouTube-videoer. Så det skal nok blive interessant. Så er der sikkert sådan nogle små børn i SFO'en eller børnehaven, der kommer sådan, hey, prøv at se, det er tankeskud, tankeskud kommer til at arbejde i vores børnehave, skråstrej SFO, Ej, okay, shit. Jeg tror også, jeg vil bruge den her video på at sige tak til jer derude, der har støttet min lille lortekanal. Jeg er rigtig glad for, at I rent faktisk kan lide det, jeg laver. Altså, når man tænker over det, mine videoer, det er sådan meget low budget. Altså, det er sgu ikke fordi, jeg gør sådan det helt store ud af det.
Og alligevel så kan I godt lide derude. Det er jeg virkelig taknemmelig for, at I godt kan. Jeg er virkelig glad for, at I godt kan lide det, selvom kvaliteten måske ikke er lige så høj som mange andre YouTube-kanaler. Så mange tak for det. Ja, det var bare lige sådan slut her. Nu stopper vi. Cut. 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 Cut.